Genoa 605, Marlin. Det er Genoas nyhed i Marlin-serien. Marlin-serien er typisk en aktivitetsbåd og rigtig populær inden for fiskeverdenen. Og det ser man lidt på agterdækket her. Når man så står ude bagved og skal fiske og arbejde med grej derude, så har man brug for at styre båden. Og der har Genoa fundet på noget rigtig smart ved at lave en variabel styring. Så du rykker den lige tilbage der? Lige nøjagtigt. Så kan man stå herude og fiske og styre båden samtidig med. Det er vel også noget med havnemanøver at gøre? Lige præcis. Der er rigtig mange, som kommer op i alderen, men rigtig gerne vil blive på vandet. Og så har man brug for at have et fladt dæk at gå på, og det er der over det hele båden her. Så den er komfortabel at gå i, masser af gribehåndtag, og du har mulighed for at stå midt i båden og styre den. Så kan man også gå frem og fiske? Det kan man også. Der er masser af plads hjemme på sidedækket. Og så kan rettet skubbes frem igen. Men hvad ønsker lystfiskerne sig af båden? De lægger vægt på blandt andet vægt, trailervægt. Den skal være, så den passer til en almindelig størrelse bil. Og det gør den her. Den kan hoppe på en 1800 kg trailer uden problemer. Og hvor stærkt skal de sejle sådan nogle? Det er ikke topfart. Primært så er det trolling speed, man går op i på den her. Og der har den så trolling speed funktion på alle vores motorer. Så du har en speed hastighed på mellem 1,5 og 3 år. Er det til at betale sådan noget, sådan en båd her? Alt er relativt. Men cirka omkring 269.000 kroner vil man kunne få sådan en båd herfra. Så det er et behov, der er i Danmark? Det er der. Vi rammer ind i et segment, hvor vi ikke rigtig har været super aktive, men det bliver Genoa nu. Så det ser vi rigtig frem til at præsentere. Og det første båd er på vej hjem til Danmark i februar måned. Men Preben, der er ikke sådan vildt meget komfort her? Nej, men der er læ. Og det er det, man typisk har brug for. I den her båd, der er så også en lille vask, så man kan vaske sine penge. Og der er et opbevaringsrum hernede, og så er det muligt for at komme hernede på sit hvileplads hernede. Ja, for det er jo ikke en køje, vel? Det er ikke rigtig køje. Det er en hvileplads.